Jeg vil sige, at den har en meget fin balance. Den er ikke for sød, den er ikke for sur. Nej. Og så ja, klassisk pilsner. Klassisk pilsner. Ja, det er jo god at starte med, fordi så har man i hvert fald en fælles reference til, når man bevæger sig til de andre. Ja. Der står, at den er blevet lanceret i 1240. Der sagde for den tid siden, at den blev lanceret for 15 år siden. Er det lakrids? Rugbrød? Ja. Vi skal lave noget med noget østers, så det bliver en følelse af, at man trækker østersen op på land og tager en masse ting fra skoven og kombinerer de bedste to smage. Og så er der ikke noget bedre end at spise østers sammen med øl, så vi får inkorporeret øllen ind i østersretten. Så det bliver noget med noget pocheret østers i øl, og så bliver det en sauce, der er også lavet med øl og smør og vilde urter. Og så har vi valgt at få humlen, som er fra humlebusken, og laver en urteolie sammen med det, og det kommer så også ind i selve saucen. Vi er i gang med at lave en ret med østers. Vi laver 4 forskellige slags østers, så vi kan smage lidt forskellige tilberedningsmetoder. Og til det så laver vi også en form for vinaigrette, sådan lidt italiensk inspireret. Og det er det, så vi kan smage lidt forskelligt. Og så har vi tænkt os at anvende Jacobs hvidøl, så det kan også blive... De sagde netop, det var den nye, de har på markedet, og de har ikke rigtig haft de vildeste oplevelser med, at den bliver brugt meget. Jeg tænkte, vi giver dem det først. Med sauce på ved siden af. Jeg har den neutraliserende. Ja, jo sindssygt, man. Jeg er helt vildt op at køre. Bare igen dem, der smager vel? Det nok kommer lidt op af det. Laver en chokoladekage på øl. Vi er i gang med at køre en ølis. Vores dehydrerede chokolademus. Vi har rabarber, chokoladeganache, hvid chokolade, broken gel på velvedel. Så vi er i gang med at lave rabarber på kompot herovre. Here comes my baby. Here she comes now. And that comes as no surprise to me. With another guy, here comes my baby. Here she comes now. Walking with a love that's all so fine. Never could be mine. I ølform, jamen, der er vi ude i noget mildt. Meget mildt. Meget mildt. Altså, Endnu mildere end det her. Endnu mildere end det her. Vi er ude i eventuelt noget velvet eller noget sas blonde, som ikke gør osten, at det ligesom passer sammen. Det må ikke, osten må, eller Øllen må ikke overdrive smagen af osten. Det er gennemsnit på 8 ud af 10, så det synes vi er ret godt.